Erik Maxen, velkommen til Randers FC. Første træningsdag i din Puma-trøje her. Hvad siger du til at møde med holdkammeraterne? Det har været fint. Det har været, som jeg forventede, vil jeg sige. Jeg har hørt, at det er nogle gode gutter hele vejen rundt, og det har jeg fået bekræftet. De er lidt underlige, ikke? Nogle af dem ikke, men altså, dem har vi vel alle steder, tror jeg. Så dem bærer vi også over med. Det har været fint. De har taget godt imod mig. Der er snakken gået lystigt. Og du har lidt let træning herovre ved siden af, fordi du har døjet lidt med en tå, ikke? Jo, jeg har brækket tåen for 3,5 uge siden nu eller sådan noget. Så den skulle efter sigende være helet, men den er lidt øm, og vi vil lige se, så vi ikke ødelægger noget her aller første dag i hvert fald. Men hvornår kan vi forvente, at du byder dig til en startopstilling eksempelvis? Jamen det er jeg da menigt, kan forvente. Jeg vil byde mig til allerede til næste torsdag, ikke, når der står noget på spil. Nu må vi se, jeg regner med, at jeg kan indgå i træningen her og, inden alt for længe, og forhåbentlig også få nogle minutter på lørdag. Så det er ikke noget med, at jeg har kalkuleret med, at jeg skal skåne til næste 3 ugers tid. Det er ikke min plan i hvert fald, men nu må selvfølgelig se, hvordan det udvikler sig. Og ellers så er det min forventning til mig selv, at jeg som minimum byder mig til startopstillingen, når jeg ellers indgår på lige fod med de andre. Men også det her med, når du er ny spiller, så er det vel også fedt det her med Europa League. Der kommer de her ture, hvor man skal ud og rejse. Det bliver lidt nemmere at blive integreret, ikke? Det gør det. Det gør det helt sikkert. Altså det er der, man får det rigtigt under huden, ikke? Når man er sammen i noget, der ligner et døgn eller mere. Så det får jeg chance for allerede på fredag. Vi skal til Sverige, og så torsdag i næste uge. Så det klæder jeg bestemt ikke. Og så er det også bare med at komme ud og spille nogle betydende kampe, så man lige kan få De første debutnerver er rystet af sig, så det er helt perfekt. Og spillestilen, som kendetegner Randers FC, det er ikke noget, du har noget problem med at falde ind i, vel? Det håber jeg ikke, og det tror jeg ikke. Det var et af de fokuspunkter, jeg havde for, at jeg skulle finde en ny klub. At jeg gerne vil et sted hen, hvor jeg spillede måske en lille smule mere fodbold, end det, jeg har været vant til. Og det synes jeg, de gør her i Randers, så det er min klare forventning og håb og tro, at det, vi har sagtens, kunne falde ind i.